Hvem mangler i dag? Sofie. Hvad laver hun? Ved har I læst historien om en moder til i dag? Nej. Hvorfor ikke? Jeg gad ikke. Hvem har læst? Jeg har læst en høj for min lille søster. Okay. Er I de eneste, der har læst? Så tror jeg, at vi går videre med det. Men jeg har faktisk en anden nyhed. Hvor vidste du det fra? Det var godt gæt. Ja. Vi får en ny i klassen i dag, og hun hedder Katrine, og I skal tage rigtig godt imod hende. Katrine, du kan bare sætte dig ned ved siden af Anna her. Hej Katrine. Jeg hedder Fanny. Det var godt. Hvor boede du så hen før? Jeg boede i København, så min mor far. Hvorfor flyttede I her til? Det er fordi min mor fik et arbejde her i Lemvig. Hvad var det? Er de så godt fikse? Vil du med ud på toget? Ja, vil du med Katrine? Ja, selvfølgelig. Hvad synes du egentlig om Elise? Altså engang var vi ret gode veninder, men jeg kan ikke rigtig lide hende mere. Nej, det er godt. Hun er virkelig også kikset. Ja. Mor, jeg går lige over til Anna. Hvad vil du? Jeg vil bare spørge, om du vil gå en tur. Nu? Ja. Jo, det vil jeg da godt. Hvad har jeg gjort?